Man kan se her, at landbruget falder gennem årene, og at der bliver mere brug for håndværk og industri, altså at industrialiseringen den kommer, altså folk flytter ind til byen, og man har mere brug for maskiner og fabrikker og sådan. Denne figur viser Esbjergs indbyggertal, altså udviklingen fra 1860 til 1916. Vi ser her i 1860, der var der kun 30 indbyggere, og så per 10 år, så stiger den rimelig meget. Den ender med i 1916, at der er næsten 19.000 indbyggere. Og det hænger sammen med industrialiseringen, hvor der sideløbende sker en urbanisering, altså folk de flytter ind til byerne. Man kan se her i perioden fra 1831 til 1914, der stiger omfanget af virksomheder i Danmark. Den går fra 5 til 100, cirka 100 år efter til 2104. Man kan se det her, det er i industrialiseringsperioden, fordi at både med at der kommer flere virksomheder, men altså omfanget af hestekræfter det stiger også fra 55 til cirka 1000 gange så meget. Så ja, der sker noget. Man kan se her, at der blev født flere ude på landet, end der gjorde inde i byerne i 1850. Og så kan man se her sådan talmæssigt, at der var døde flere ude på landet, end der gjorde inde i byerne. Men vi har regnet procenten ud af de døde under et år, og der viser det sig faktisk, at der dør flere inde i byen. Og det synes vi er underligt, fordi at det er jo derinde, man har hjælpen. For eksempel læger og sådan noget. Det er jo ikke lige så let at komme ud på landet til dem. Men vi tror så, det har noget at gøre med, at børnene de har dårlige arbejdsvilkår på fabrikkerne, og de har lange arbejdsdage, og de bliver udsat for nogle hårde ting. Og generelt så bliver der også født flere og flere mennesker. Som vi kan se her, så hvis man som pige blev født i året cirka 1850, så vil du ikke blive særlig gammel. Så vil du cirka blive 45 år. Og hvis du som dreng, den mørkeblå her, blev født i 1850, så vil du blive lidt yngre, men også stadig imellem 40 og 45 år. Men hvis du som dreng var 10 år på det her tidspunkt, så vil du blive næsten 50. Stadigvæk ikke særlig mange år, men lidt mere end hvis du blev født i det år. Kurven stiger stødt, som I kan se. Og hvis du blev født i 1920 cirka, så vil du som pige blive 60 år, og som dreng, hvad enten du lige er blevet født, eller om du er 10 år gammel, blive mellem 55 og 60 år, måske 5-56 år. Og den udvikling, den hænger godt sammen med, at vi har fået bedre arbejdsvilkår, og børnearbejde, ja, de har også fået bedre vilkår, og vi har fået bedre sanitære forhold. Hvis vi ser på grafen, så stiger indbyggertallet her fra 1769, både i købstæderne og i forstæderne og i landdistrikterne. Rimelig kraftigt fra 1769 til 1911. Men der hvor den stiger mest, det er faktisk i købstæderne og i forstæderne. For 1800-tallet, der stiger forstædernes befolkningsantal fra 1500 til 175.000. Der er den jo ligesom over 100 gange den i forvejen var på omkring de 100 år der. Men ikke kun i købstæderne også, og i forstæderne. Selve Danmarks befolkning stiger også stødt. På de der fra 1969 til 1911, der stiger befolkningen altså med 200.000. Nej, med 2 millioner. Så